En korrekt sutteteknik er af stor betydning for, at barnet kan tømme brystet for mælk, og dermed for en vedligeholdelse af mælkeproduktionen. Barnet skal være vågen og rolig for at få godt fat om brystet. Og når barnet har korrekt fat, så har den munden åben på vid gab, og den har fat omkring brystvorten og det brune område omkring brystvorten. Du kan ikke forcere dit barn til at åbne munden, men det kan hjælpe det til at blive parat ved at lade det ligge hud mod hud. I kan også stimulere barnet til at åbne munden ved at lade din brystvorte strejfe omkring barnets mund. Herved stimulerer søgerefleksen, og barnet vil åbne munden. Når barnet ligger korrekt ved brystet, så vil både barnets under- og overlæb krænge ud af. Og når barnet sutter, så kan de rytmiske bevægelser af kæbemuskulaturen ses helt op ved ørerne. Det kan være svært for dig som mor at se, om dit barn har godt fat. Sørg for, at personalet på barselsgang eller fødestuen kigger med under en amning, hvis du er i tvivl om teknikken. En forkert sutteteknik det resulterer som oftest i smertefuld amning, sår på og omkring brystvorten og et nedsat flow af mælk til barnet. Start forfra, giv tid og vær tålmodig.